I dag er det bedstes fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikret sig en gave, for som hun har ønsket sig, jo, med dejlig chokolade og kager til. Hurra for fest. Det er festdagen, mor. Ja. Vi håber, at du har hygget dig lidt sammen med Carla måske i dag. Ja, Ja, muligvis. Vi har hygget os med at begynde at pakke til ferien. Ja. Olsen er kommet hen til Christian. Haven er gjort klar. Ude af biografen. Vi har været inde og Se en se film. den nye Jurassic-film. Den var sjov. Ret skidt. sjov. Ja. Vi håber, du har haft en dejlig dag. Fejl. Ja, Mads. Ja. Og Bettina er lige ude og gå en tur med Jazzy. Ja. Vi ses. Ha' det godt. Ha' det godt. Tillykke.